God aften, så er det blevet tid til min anden boganmeldelse her i år, hvor at jeg har sat mig for at læse de her 25 bøger på min bogliste, som der ligger et link til over eller under videoen her, alt afhængig af om du ser det på Facebook eller på YouTube. I dag der skal jeg snakke om bogen Deep Work, som er lavet af Cal Newton, hedder han. Cal Newport, som er professor. Jeg kan faktisk ikke huske i hvad, men han har i hvert fald en blog, som hedder Study Hacks, også, hvor han har skrevet rigtig meget om, hvordan kan du blive bedre til at studere og læse og lære. Og han går meget op i det her med, hvordan arbejder man bedst muligt, specielt i sådan nogle videnstunge fag, som det jo er, når du skal læse til et eller andet, eller lære, eller være professor i et eller andet, eller skrive kode, eller lave markedsføring, eller alle mulige andre ting, som han siger i bogen. De er på, jeg har den ikke, altså ikke lige vise den, det kan være, jeg kan sætte billedet ind, når jeg redigerer videoen, men det han snakker om i bogen, det er meget, hvorfor vi i vores samfund nu om dage har så meget brug for at arbejde dybt koncentreret. Det er fordi, han siger, at vi bevæger os jo, fordi at der er alt det her machine learning og teknologi, der hvad skal man sige, overtager mange af de manuelle arbejdsprocesser, kommer selvkørende biler og alle de her ting, så den fremtidige arbejder bliver jo vidensarbejderen. Og det er noget, man har snakket om i mange år. Det er ikke så nyt. Men det han så siger er, samtidig med, at det, der bliver vigtigt at kunne i samfundet, det er at kunne tænke kreativt og kunne lære nye egenskaber hurtigt og kunne producere viden, altså kunne forske og undersøge ting og komme på nye idéer til, hvordan kan vi eksperimentere med det her og finde på nye hypoteser og sådan noget. Samtidig med, at det bliver mere og mere vigtigt, så bliver vores mulighed for at arbejde koncentreret og uforstyrret, den bliver mindre og mindre i dagens samfund, fordi vi har alle mulige ting, der bipper og vibrerer og ringer, og vi har den der, hvad skal man sige, instant gratification tankegang, at du skal have svar. For eksempel, hvis du skriver en sms eller en besked på Messenger. Facebook har jo lavet det sådan, så du kan se, om folk har set din besked. Og det er jo for at bygge det her ind i os med, at du skal have svar med det samme. Og folk skal fandme ikke kigge på din besked uden at svare. Så du tvinger lidt folk til at svare, hvis de kigger, fordi sådan og sådan. Så det er det, han siger, at vi lever i en verden i dag, hvor vi er langt mere distraheret, hvor der er mange flere ting, vi skal forholde os til hele tiden. Vi er et uendeligt feed af nye informationer hele tiden, og der er tusind ting, der sådan, hvad skal man sige, kræver vores opmærksomhed, fordi vi får 100 forskellige notifikationer fra forskellige ting hver dag. Og det er enormt skadeligt for at producere kvalitets videnarbejde. Hvis du skal sidde og kode, eller du skal være kreativ og komme på marketingkampagner, eller strategier, eller finde på forretningsidéer for den tages skyld, løse komplekse problemstillinger, så er du nødt til at kunne have noget tid, hvor du arbejder koncentreret og uforstyrret. Det, som han kalder for deep work. Og grunden til, at man er nødt til det, det er fordi, den måde, vores hjerne fungerer på, er sådan, at når du sidder og arbejder med et eller andet, du kender det sikkert selv, hvis du har sådan et job, hvor du for eksempel koder, når du sidder og dybt koncentrerer med at løse et eller andet kodeproblem, så begynder din hjerne at køre rundt i det her problem og problemstillingerne, og han forklarer det ligesom, at du åbner en masse forskellige programmer, du booter en masse forskellige programmer op i den supercomputer, som er din hjerne. Og det kræver en masse energi at boote de her forskellige programmer op, men når de ligesom er oppe, så er du ligesom inde i et mode, hvor nu kører det bare. Nu kan du udveksle informationer mellem alle de her forskellige programmer. Du opbygger sådan en korttidsudkommelse, sådan en form for cache op i dit hoved af alle de ting, du ligesom informationer, du samler op. Ideer, du får undervejs til, hvordan kan jeg løse det her problem. Samler dit hoved op og holder på dem, så du lige kan hive dem frem og bruge dem. Du bygger alt det her op i dit hoved, og det gør, at du kreere noget, som er en højere kvalitet, som er en bedre løsning, og desuden så går det også hurtigere og hurtigere, den måde du producerer på. Så hvis du for eksempel skal sidde og skrive, hvis du er forfatter, og du skal sidde og skrive, jo længere tid du sidder koncentreret og arbejder, jo mere din hjerne får lov til at bygge det her op, og boote alle de her programmer op, og komme i den her zone, jo hurtigere kan du producere tekst for eksempel på siden, og god tekst,
Fordi nu er du i et mode, hvor ligesom din hjerne er fuldstændig tunet ind på den her opgave her. Så nu kører det bare. Du kan bruge hen ting fra din underbevidsthed, hele den her korttidshukommelse, du har bygget op, kan du bruge. Og det gør, at du producerer bedre ting, og det gør, at du producerer hurtigere. Grunden til, at man virkelig skal være opmærksom for at kunne lykkes med det her deep work, det er, fordi at der skal så lidt til, så meget som 2,7 sekunders forstyrrelse, har man gennem forskning fundet frem til, kan mere end tredoble antallet af fejl, der bliver lavet i et programmeringsprojekt for eksempel. 2,7 sekunders forstyrrelse kan tredoble antallet af fejl. En anden statistik er, at hvis du bliver distraheret i bare så lidt som 1 minut, så hele den her korttidshukommelse, jeg snakker om, du har bygget op med alle de her tanker om den her opgave, du sidder med, alle dine idéer, alle de små informationer, du sidder og husker på oppe i dit hoved, den er væk. 1 minut er nok til at fjerne hele din korttidshukommelse. Og du kender godt følelsen af, hvis der lige er kommet nogen og snakker til dig, du lige har læst en artikel, som lige poppet op i dit feed eller et eller andet, eller du lige slog hen på Facebook, når du så kommer tilbage til opgaven, så har du egentlig lidt glemt, hvor du var henne, og hvad det var, du var i gang med. Så skal du til at, hvad var det lige, hvad var det lige, jeg var i gang med. Og det er det, der er, at du har slettet din korttidshukommelse, og nu skal du til at finde det her frem igen. Du skal til at boot alle de her programmer op igen, op i din computerhjerne. Og det kræver en masse energi. For det første, at starte alt det her op igen, kræver en masse energi af din hjerne. Det vil sige, at den energi bliver brugt på at starte og stoppe, og starte og stoppe, og ryge ud og ind af den her zone hele tiden, hver du bliver distraheret, i stedet for at bruge energien på at løse opgaven. Så en ting er, at energien ligesom bliver spildt, men der sker også en masse fejl ved, at du glemmer de her ting hele tiden. Alle de informationer, der du bygger op, dem glemmer du, hver gang du bliver distraheret. Og derfor så, det kan være, at du ikke kommer tilbage til dem igen, og så er det bare glemt for altid, så kommer det bare aldrig med i din kode, eller din tekst, eller din markedsføringskampagne, eller hvad det nu er, du sidder og arbejder med. Og det er sådan egentlig grundprincippet i bogen, det er, at det her, det er en vigtig ting, og det bliver mere og mere vigtigt, samtidig med, at det bliver sværere og sværere i vores samfund. Og derfor så giver han dig så nogle konkrete råd. Han har sådan 4 regler, som han siger, hvis du, altså det er dem, du skal følge for at kunne praktisere det her deep work. Og jeg vil ikke gennemgå dem sådan kronologisk, men jeg vil snakke lidt om nogle aspekter i dem. Work deeply er den første af dem, og det er bare, hvor han siger, at du er nødt til at prioritere det her. Du er nødt til at prioritere at have koncentreret arbejdstid, hvor du ikke bliver forstyrret. Det kan være ved at lukke dig selv ind i et rum, det kan være ved at være mere ekstrem og finde en lokation, hvor du simpelthen kan afskære dig selv fra samfundet nærmest. Altså han snakker om folk, der sætter sig ud i en hytte ude i skoven, eller lejer et eller andet hotelværelse, hvor de ligesom, der er ikke nogen, der ved, de er der, og de slukker for deres telefon, og så er de bare totalt alene i så mange timer, de nu vil. Hvis ikke du prioriterer at få uforstyrret koncentrationstid, så er der en stor sandsynlighed for, at du heller ikke får det. Fordi det er svært at få i det samfund, som vi har bygget op nogle dage. Så har han et kapitel om, der hedder Quit Social Media. Og da jeg først så titlen på det der, så tænkte jeg, skal han virkelig gå ned ad den vej? Fordi jeg er meget stor tilhænger af, at sociale medier er fremtiden, og det er vores nye måde at være social på, og alt sådan noget, det er en helt anden diskussion. Men jeg er overhovedet ikke bange for, hvad sociale medier kommer til at have effekt på vores samfund. Og derfor så tænker jeg, er han nu sådan en teknologiforskrækket, som helst bare vil sidde ude i en skov i sin hytte, og er det i virkeligheden sådan en person her, som jeg ikke rigtig kan relatere til. Men da jeg så læste kapitlet, så synes jeg faktisk, der var nogle meget fornuftige pointer i sådan noget med bare at sige, jamen, du skal ikke hele tiden være til stede og reagere på, hvad der sker på sociale medier. Det er fint at bruge sociale medier, men prøv at være, at du er herren over, hvornår du bruger dem. I stedet for, at du bare reagerer, hver gang du får en notifikation, så kigger du, og så svarer du på beskeden, eller du liker det opslag, der er kommet, eller hvad det nu kan være, svarer på kommentaren. Så prøv at vælge at sige, jamen, i det her tidsrum i løbet af dagen, der kigger jeg på mine sociale medier, der kigger jeg på mine mails, der kigger jeg på mine beskeder, på hvem der har ringet til mig og sådan noget. Og resten af tiden, der bestemmer jeg,
hvad jeg koncentrerer mig om, hvad jeg bruger mit fokus på. Der er ikke nogen, der har lov til at forstyrre mig, til at ringe til mig midt i det hele. Og det, jeg begyndte at praktisere efter at læse bogen, det her med, jeg har nogle tidspunkter i løbet af dagen, jeg lægger nogle strækninger ind i løbet af dagen, hvor jeg kan have uforstyrret, koncentreret arbejdstid. Og så lægger jeg nogle punkter ind, hvor jeg ligesom siger, her der tjekker jeg, om jeg har fået nogle nye mails, om jeg har fået nogle sms'er, om der er sket noget på sociale medier, om der er nogen, der har ringet til mig. Og siden da har jeg faktisk haft min telefon på sådan en forstyr ikke-funktion, som betyder, at den reagerer på ingenting. Det vil sige, der er ikke nogen, altså jeg bliver aldrig forstyrret i løbet af en dag. Der er ikke nogen, der ringer, eller det er der, men jeg kan ikke mærke det eller se det på min telefon. Jeg får ikke nogen notifikationer, ingen mails eller sms'er eller noget som helst. Og så vælger jeg, hvornår jeg tjekker de her ting. Og så ringer jeg tilbage til folk, eller skriver tilbage til folk, eller hvad det nu kan være. Og det synes jeg har været så rart. Og det har været virkelig en åbenbaring for mig, hvor afstressende det har været. Og det var specielt fordi, at jeg begyndte at læse den her, da jeg stadigvæk var hjemme efter nytår. Og der var jeg faktisk lidt irriteret over, at selvom jeg ligesom var derhjemme, og jeg ikke var på arbejde, og firmaet var sådan lukket, så vibrerede min telefon hele tiden. Altså jeg lyver ikke, hvis jeg siger, at det var i hvert fald hver femte eller tiende minut, at der var et eller andet fra et eller andet social medie, eller en mail, eller et eller andet. Og det er fordi, at jeg har mange ting i gang, og mange profiler, og sådan er det jo, når man er firma. Altså, så har du en milliard profiler, en milliard forskellige steder, du får notifikationer alle mulige steder fra. Og bare den her følelse af, at det er mig, der vælger, hvornår folk kan få fat i mig, hvornår at der er... Og selvfølgelig, så kan der være super vigtige ting, og derfor husker jeg også at tjekke jævnligt, om der er sket et eller andet, men... Det er bare det der med, at det er dig, der bestemmer det, frem for at du reagerer på, at din telefon ringer, for eksempel. Jeg tror, vi alle sammen kan genkende til, at det er røvirriterende, når telefonen ringer. Man bliver sådan, åh, jeg er lige midt i et eller andet, du ved. Men det er også, det kan være, at det er en partner, der ringer, og man er sådan, okay, det er nok noget vigtigt. Og så er det måske i virkeligheden alligevel ikke. Altså i 90% af tilfældene, hvor mange af de opkald, du får i løbet af en dag, kunne ikke godt have ventet en time eller en halv time. Og jeg tager jo ikke som sådan imod opkald fra kunder heller. Det har jeg jo kundeservice, og i øvrigt er min telefon omstillet til vores hovednummer. Så alle, der ringer til mig, hvis jeg ikke tager den, får fat i vores kundeservice. Og så kan vores kundeservice hive fat i mig og sige, ham her har lige ringet, det kan være, det, eller det lød vigtigt, eller et eller andet. Så det har virkelig været, og det har givet mig meget mere tid til at arbejde koncentreret. Og det har også været en åbenbaring, hvor fucking meget mere jeg har fået produceret, og hvor meget, altså meget mere kvalitet der er i de ting, jeg producerer. Jeg har fået lavet så meget i løbet af de sidste, altså i januar måned her, de dage, hvor jeg var på arbejde, fordi jeg bare har taget 2 timer her, 3 timer der, og så bare blokeret alt omkring mig, og sagt, nu er det den her ting, jeg sidder og koncentrerer mig om at lave, og så bare får hamret derud af. Det er altså virkelig, virkelig effektivt. Så prøv det. Læs bogen. Jeg kan helt klart anbefale den. Det er lidt svært. Der er rigtig, rigtig mange ting i den. Pointen er bare, at det er meget mere ødelæggende, end man skulle tro at blive forstyrret hele tiden i løbet af din arbejdsdag. Så prøv at arbejde med det her koncentration. Ha' nogle længere perioder, hvor du koncentrerer dig. Og ikke bliver forstyrret. Så læs bogen. Det er skidegod. Næste boganmeldelse kommer til at handle om den bog, der hedder Mindset, som er skrevet af Carol Dweck, som er en psykologiprofessor, som har studeret mange børn og studerende og sådan nogle ting, og så har hun ligesom fundet frem til gennem mange års forskning, at man sådan grundlæggende kan dele folk op i 2 mindset, som hun kalder for et fixed mindset og et growth mindset. Den er næsten færdig med, og jeg glæder mig så meget til at give jer anmeldelsen, for den er eddermame også spændende. Så giv en gas derude, og...